brækket nakken jo. Det er naturligt, man dør som en crash. Hvis jeg bare lige kan køre mig til PD. Er du sikker på, at vi skal køre dig til hospitalet? Den der landing der over her. Ja, jeg ved det godt, men min sikkerhedssel, den reddede mig sgu. Og airbag og det hele. Derfor vi har sådan nogle gode biler. Jeg laver lige en efterløsning på den der skide Audi her. Fik du hans... Jeg har også lidt for skide. Ud af køretøjet! Vi har pistol på dig, ud af køretøjet! Ud af køretøjet! Ud! Nej. Jeg har hans ID. Jeg har hans ID. Jeg går i cirkel med det. Han skyder ved at blive skudt. Vi bliver beskudt ved PD-parkering. Ud, gå der hjælp! Jeg går i cirkel med det. Er du PD? Ja, PD-parkering. Jeg kommer. Har jeg taget til SMG? Er du elev? Nej. Skal man skyde? Hvilken kommer? Skudt efter jer. Har de skudt efter jer? Det er en sølv Mercedes skib. Har de skudt efter jer? Ja, vi bliver beskudt. Ja, I må gerne skyde tilbage. I må gerne. Jamen bare, ja, det ved jeg. Bare skynd jer. Kom her hjem. Jeg er der. Hvor er I henne? Vi er på PD-parkering. Det er mig. Ja, det er mig. Ja, du har den på dig? Nej, jeg har. Nå, det er den samme, det er bare fordi vi har fået, der er nogen der får det nye op. Vel 3, skulle vi ikke derhen? Hvor er man på den? Hvor får den fra? Jeg kørte på bilen, det er dem der lige skudt efter os. Altså, er det her Romeo-pistolen eller hvad? Nej, Romeo-pistolen, der er ikke nogen Romeo-pistol, det er bare det normale. Der er sådan en PET-pistol, men det er kun de der 10 og liter, der må have. Hvor er den her? Du må ikke have maske. Det er kun 10 og liter, der må vide, der må have den. Og 11 og lidt. Nå ja, men jeg ved godt, hvor den er. Ja. Ja, den er ikke inde i PET. Ja, godt. Væk! Ja. Den er ikke inde i PET-området, det har jeg nok ikke. Godt, hvem var det, der skød på mig? Og det er ikke ham her, der skyder efter os. Som ham må ikke skyde, det er ham, der lige har været dernede, ham her. Nå, jeg har ikke gjort. Er det ham her? Nå. Vi bliver beskudt. Nej! Nej, for fanden da. Yes. Her, hvis du bare hopper indenfor, det er for farligt for dig at være herude. Ja, undskyld. Jeg løber. Nej, det var bare Der skal løbes. Parkeringspladsen. Der bliver skudt. Jeg tror jeg godt, det er det. Det er det. Det har det, ja. Alt det er ved. Jeg var Jeg betjent. lige så være ved. Jeg er også politien på Nightlife. Jamen nu jeg var betjent og så efter da alle var blevet fyret, så er jeg lev. Det er noget lort. Ja, jeg var også. Tror jeg. Jeg kan ikke huske det. Ja, men lad os gå Hvad er på. egentlig fedest? Den her? Nej. Det ved jeg sgu Den ikke. her? Jeg har sgu bare den her blue lange ærmer. Ja, den tager jeg også for. Det begynder vi. Du ligner lidt Kom. sådan en robot. Ja, jeg er også Robert. Jeg er flytter Robert nu. Top. Jeg er Robert Top. Og jeg har den der nop. Eller ved, det er fandme fedt, man kan takle, man Ja. Nej. Det kan man jo ikke. Jo, man kan. Hvordan? Sådan. Hvad? Ja, shift og så set. Ej, nu bliver jeg Nå. taklet. Hvorfor så besværligt? Det er pisse irriterende. Det ved jeg ikke. Det er nok på grund af, er det ikke fordi, at Hvorfor ligger du død? alle andre synes, det der andet var svært? Hold da kæft. Hvad der sker herovre? Her, jeg har lige til en GPS. Hvor der? Hurtigt op. Så skal der Der bare bliver ved med at være vold. Ja, der er så meget vold. Jeg tror, det er sådan lidt random sted. Men... Eko 2101 responderer til vold skift. Du er ikke 01. Ja, 2101. Jeg er elev. Jeg er 2110. Jeg er elev 01.
Der er bare beton, der er blevet trækket allerede. Hvad fanden? Jeg tror... Christian, hvor er du henne? Jeg er lige... Vi behøver ikke assistance. Hallo, kom. Hvor er det henne? Der ligger en død mand herovre. 21.01 er ikke på lige nu. Hvad? Hvad fanden? 21.01 er. Han er helt færdig. Ja, vi skal have en eller anden herovre. Jeg tror, det vi prøver lige at finde ham der. Echo 21.01. Der er en død mand på stedet, hvor der blev kaldt voldskift. Yes, hvad fanden? Der! Nej! Fuck! Hej her. Nej! Hvad har jeg gjort? Hvis du her, ikke lige vil komme herover til vores... Ja, gutter, jeg har ikke gjort noget. Jo. Ja, gutter, prøv at høre. Jeg har lige set en anden person, han lige har slået 2 mennesker ned derinde. Hvorhenne? Hvor? Hvordan ser han ud? Jeg ved sgu da ikke. Hvor gik Og så han hen? fucking randomized tøj på. Jamen, så skal vi lige snakke Ja, lidt og må vi lige... Ja, vi skal lige snakke der. med køretøjet. Kom Med dig. her. Bravo, 10, Kom. så skifter La la la. La la la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Men hvis du lige bliver klar til at skrive i din noteblok, så kan vi lige få en beskrivelse af ham. Jeg ved i hvert fald, at han har Romeo 1003 omgås som Charlie 1003. orange tøj på i hvert fald. 03, kan vi lige hurtigt snakke ind? Det er sgu ham. Romeo Det er ham, 1080. han kører rundt i sådan en Audi. Sort-agtig Audi. De bliver så sure, når de dør, så siger de, det er fail ABS, ikke? Er vi ikke enige med, at han sigtede ikke på mig? Jeg kører til panik nu. Så skød han Romeo, dig. der kommer i. Bravo 1003 omgås som LC 1003. Mike 1003 skidt. Romeo 1004 overgår til Bravo 1004. Romager. Det er ovenover. Det er bare der. Kom, op. Bare kør. Offroading. Vi kører altså lige lidt offroad. 1004 til rådighed, hvis der er nogen, der har brug for noget hjælp. Det er en ulovlig bande, er det? Pit ham, han pittede lige vores bil. Jeg ved ikke, det er en ulovlig bande. Hallo! Ja, det er lige meget. Du har ikke gælder øjebane. Nej, du skal ikke køre på mig. Så er der godt. Ja, han snakker også i radio. Det kan være, at han måske prøver på nogle af Mike 1003 reagerer her. Mike 1003 på det her seneste melding om vold nede ved bilforhandleren. Mike 1003 skidt. Afmelding her. Jeg skal opmærksom på, husk at 1101 har skrevet ud af 83 Ubers og Vicky Cobras. Ja, jeg kører ham med en farflække. Peter. Ej, tag dig nu sammen, altså. Og jeg har øje på, at der har skrevet Bare hold ind, vi giver dig lov. Vi giver dig lov. Eller hvad hun bruger? Skal vel så sådan bremse i billigpause? Eller hvad hun Det bruger? er køretøj. Tag dig nu bare sammen med den side. Okay, efter. Skal du bare køre lige ud foran mig, mand? Nej, det var det ikke. Ja, han kører. Ja, jeg skal køre her, og så kommer der lige ud af en bil. Kød, kan du bare ikke, ja. Så, hvad snakker du om? 1004, der er det ude den forkerte vej, så er det dig, der kører dårligt. Bravo 1004 har langt til stop på en anden ting. Og der er negativt, det vil ændre sig til en eftersættelse. Thomas, kan du hjælpe mig? Hvor fanden er han henne? Vi kører over forbi FBI-byen. Op mod Brøndberg. Forulykker. Mike 1103 år. Så til det seneste eftersendelse. Mike 1103. Drenge, der er kommet en læge i byen, så husk, hvis der er en hvis I har kommet til skade, så skal Nej, der I kører på køre op. Aarhus, Mike. Er der mulighed for, at du kan hjælpe mig på den her eftersættelse til mig? Bravo 1004 skidt.
Jeg kommer og overhælder dig lige om 2 sekunder. Og den er plus. Jeg skal gøre opmærksom. Martin 03, jeg kan lige op og fortælle et fuldtøj til Norge, så kommer jeg tilbage til 03 skift. Nej, jeg kører. Det er... Og Bravo til 04 har lagt købstilsættelse på en F4RR og en mand i ligner lidt en 3-4 Supers. Hvor er det der? Det er ham lille mand! Orange mand! Ja, det er ham! Ja, ham den orange mand, der er der Mike, der eftersætter, han er også... det er ham, der slog en mand ned der, hvor mig og... Han er kørt ud over, vi kører ned i kanalerne. Ja, han er eftersøgt for mor. Nå, så er vi jo kørt patrulje. Og hvor kører Mike? Jeg har plus på musik nede i kanalerne. Plus? Bravo 1102 overgå til rum. Det er Bravo 1102 skift. Bravo 10-3 Ej, men... backup nede ved... Sorry. Jeg skal kigge her nu. Plus?